Hej, jeg hedder Emil. Og jeg har lånt en kode af min ven. Og det er ham, der spiller på den lige nu. Hov, det lød vi. Men vi glæder os rigtig meget til at komme på YouTube, som I kan se. Så nu vil han spille lidt. Og som I kan se, vi har 897 diamonds. Godt. Så må I se, det er os, der har den der blodfarve lige nu. Og nu dræber vi nok en laser. Hvis han nåede at dø. Jep. Hov, der var sgu fandme en kanon der, du. Nå, men ja, nu spiller jeg. Ej, fuck ham. Nej, jeg dø. Det var ikke særlig godt. Nej. Jeg håber, I godt kan lide vores vildmand. 10 diamonds. Nej, nej. Irriterende. Fandme. Hvis du tager dem der. Godt, nu er han død. Fuck ham, når han er syg. Han er fandme hæk, ham der. Ja, vi fik ham. Og nu dør vi. Det var ikke så godt. Nu skal jeg se dog for sidste gang. Nej, så var vi lige nået så langt. Det skal bare skrues ned. Det skal bare skrues helt ned. Det skal bare skrues helt ned. Det er irriterende. Nu er det hele ødelagt. Nu går vi ind på dit værelse, gør det. Nej, vi gør det bare her. Nej, ind på dit værelse. Vi skruer helt ned. Vi skruer helt ned. Så start for ny. Nej, som I kan se, det var bare lige min lille søster, der var lidt dum der. Vi skruer op. Tig stille med. Vi skruer op. Okay. Må skrue op. Ej, vi dø. Det er ikke særlig godt. Har jeg også skruet lige ned for det, eller hvad? Jeg er Nitro. Jeg har bare sådan. Tig stille. Som I kan se, I skal bare lade som om hun er væk. Og nu vil vi lægge den på YouTube, så hej, ses.